Hej og velkommen til Fialas kig på kommende fuldmåne. Her den 24. juli selvfølgelig, og det er i vandmanden. Så er vi så langt, og vandmanden handler netop om lufttegn, som er sådan den her rationelle energi. Det er om, at vi alle de skyggesider og alt det mørke, vi også har arbejdet i, og den har været med i den her store conjunction på hele det her 2021 og også. Så det er vandmanden, der ligesom fuldender det hele her fra jordens transformation, som ikke har været lidt, som ikke har været rar, som ikke har været særlig lys, men vi skulle have skabt lys her på jorden. Så derfor har vi taget den her proces her i hele 2021 for at få lyset væk og 2020 også, eller få lyset ind, så vi kan få mørket mere væk. Så lad os se, hvad vandmandens fuldmåne her har af budskaber. Vi starter med den hængte mand, også the hanged man på engelsk. Så det er en fuldmåne, der ser på livet på en bedre måde nu. Vi ser måske, hvad der har hængt forkert, eller vi har vendt forkert. Og det er som om, at den her fuldmåne samler det hele. Den samler skyggen af os selv, eller skyggen af solen, så noget bliver komplet, så vi kan træde ind og fuldende. Det kan være det, vi har søgt i mange år. Det kan være det, vi ikke har kunnet få lov til at åbne endnu. Det kan være noget i den fysiske verden. Det er også noget inde i os selv. Særligt også, som gerne skulle træde ind og være altså vendt inde i dig selv. Så du herfra og nu kan formå og bedre komme på vej i livet, for vi har også et orakelkort, der hedder stå distancen. Så der er stadig noget om, at det er ikke fordi alle er færdige, men man kan sige her, bliver jorden igen på en eller anden facon afsluttet, fordi det er alle dem, der, alle de planeter, altså det her tegn, vandtegn, eller Aquarius vandtegn, vandmanden, den har været med fra start af, og nu er det ligesom den, der også er med til at lukke sammen med selvfølgelig andre tegn. Der er de samme, der ligesom har ligget i processen over de sidste 4 år. Så der er nogen, der måske skal have vendt noget. Der er nogen, der måske skal se anderledes. I skal ind og være anderledes. Eller I skal ind i den del, der fungerer nu. Og forlade det, der ikke fungerer. For det er det, der skaber konflikter. Det er det, der skaber, at du ikke kommer hen på din distance, fordi der er noget, der prøver at konflikte, og du reagerer, eller du håndterer det måske ikke, eller du tager ikke de valg, der gør, at du måske sætter dig selv fri. Så det er det, den her fuldmåne kommer ind og understøtter her med vandmanden. Ja, og den her fuldmåne er også tid til at gå, så der er flere, der kommer i bevægelse i den fysiske verden med den her vandmand, begynder at rykke sig mod endnu mere af de godter, eller de steder, eller det liv, eller hvad det er, du har søger og har søgt, har manglet, ikke har kunnet manifestere endnu. Så er der endnu mere, der forandres med den her fuldmåne og denne her tid. I en dejlig sommer-juli måned. Og det gør også, at du skal være altså nærværende her med den her fuldmåne, for du skal trække vejret, og du skal lade englene komme ind
og guide dig og vise dig vejen til lyset, vise dig, hvad det er, du skal fokusere på her fra og nu i forhold til dine manifestationer, i forhold til, hvad der er vigtigst her, altså sådan ligesom i etapper, eller hver dag kan det også være for nogen. Så der er noget med, at der er meget, meget med den her fuldmåne og nærvær og være i dit eget centrum og være måske også en tilgængelig og lige til og med den her vandmand og måske også være flydende på en eller anden facon, da vandmanden lever nede i vandet, får jeg stadig også en form for at flyde med strømmen og flyde med det, du bliver guidet til, selvom det måske kan virke akavet for dig, eller det kan virke grænseoverskridende stadigvæk, at du måske skal træffe nogle valg, som du ikke gider, eller du skal ud på nogle rejser, som du ikke gider, eller hvad det nu kan være, kontra at du er på vej imod dit højeste og bedste. Tag ikke fejl af det, for det er det, jorden har ligget og arbejdet med dig i mange, mange år. Og det er det, englene stadigvæk har fokus på til at hjælpe dig imod. Så der er nogen, der måske lige skal trække vejret med den her fuldmåne og tiden her og lade op til at gå for alvor imod dit højeste og bedste. Eller lige derhen fysisk i livet, hvor du skal matche. Det kan jo være ved din bolig, det kan være dit job, det kan være imod en partner, det kan være alt mellem himmel og jord. Så fuldmånen har også en Six of Wands, ildtegnets kort. Og det handler jo om vores virtuelle rejse. Og løven og denne her flotte fyr her, han står i rødt, så vi søsætter, og den her fuldmåne søsætter stort fokus på vores rodchakra, det vi har nedbrudt, alt det gamle vi har nedbrudt, at nu står vi klar til at være i genopbygning, eller bygger allerede, eller er på vej imod din fortjeneste. I forhold til roden, det er jo familie, det er grounding, det er sådan helheden af dit, man kan sige, perspektiv af dit liv. Fordi hvis dit rodchakra er i ubalance, så er der ubalance i hele, altså i alle dine chakra i forhold til at manifestere, i forhold til at opnå og udleve roden. Det der, hvor du kommer fra, hvem er du blevet, hvad vil jeg være, hvad vil jeg forandre. Og det kan også kontra jo være, hvad er det for nogle, altså hvad er det, du stadig bærer på, som forhindrer dig i at blive hel og blive traumefri og så videre og så videre. Så det ligger jo lidt forskelligt, det er jo ikke fordi alle er færdigt lige nu. Så der er noget med også med noget følelser og noget, slip kontrollen, vær kreativ, minded med den her, altså vær åben for universet, hvordan de guider dig kreativt, og husk nu, at jorden ligger et andet sted, end det har gjort før, og det vil sige, at vi kan blive guidet på anderledes måder, vores processer er måske slet ikke på samme måde, netop for at snyde mørket og skyggerne, for at køre uden om skyggerne. Så derfor er der også en King of Swords, som netop også er lufttegn, ligesom vandtegn, men det her handler om skygger, det handler om mørket, og det er lige nøjagtigt det, at vi her i processen har skulle frigøre rodchakraet i lang tid, i over halvandet år, især intenst, og det er sågar længere tilbage, men og så handler det om, at du netop sætter dig i front og ikke af dit eget liv. Jo mere du tager ansvar for dit eget liv og dit ved og vel og dine muligheder i livet, des mindre skygge og mørke vil der kunne komme tæt på dig. Hvis du forfalder, kan man sige, i ikke at udleve livet eller ikke gå efter de højeste bedste og nøjes, så er det, så søsætter du dig selv og sætter dig derud på havet her,
Og der var ikke her, det var havet. fik bare med en masse blåt ud på havet. Hvor du ingenting kan, og det må bare ikke ske. Så din spirituelle rejse handler nu om at bevægelse i din rejse imod dit højeste og bedste. Så King of Swords, han kan sejre. Han vil gerne have sejren i mål herfra og i nærmere fremtid. Det betyder indre fred, det betyder indre din rejse matcher, det betyder, at dit liv matcher din mission, matcher den sjæl, du er, matcher. Altså, den du er blevet, og den du skal være herfra, ikke det du var før, fyldt med skygger, eller fyldt med forældres skygger, eller måder at gøre livet på, dine forældre gjorde det, osv., osv., eller din tidligere partner har fået dig til at gøre et eller andet. Nu skulle du gerne være en afskygning af dig selv. Så vandets budbringer, vandtegnenes kort her, som jo handler om flydende kærlighed, flydende harmonier og balance, etc. Så vandets budbringer, det er at være, den her fuldmåne beder os om at være, måske i nuet, men også samtidig, altså være sådan, leve i nuet herfra, men også være bevidst og have fokus på dig selv i denne her tid. Fordi det er som om, der er noget, vi har med os jordens budbringer. Vandets budbringer og jordens budbringer. Og jordtegnets kort handler jo om værdier. Så det er både om kærlighed, det er værdier, det er harmoni, det er balance. Det er forsamlet dig selv og dit liv og dit indhold, så du netop stryger eller flyder eller følger strømmen imod, hvad der er dit bedste herfra, hvad det er, der er det allervigtigste for dig og dit liv herfra med den her fuldmåne. Så der er virkelig fokus, de er meget fokuserede, og de stiller sig i front og gør sig klar, eller i hvert fald overgiver sig. Og det er den overgivelse, der skal til her i 5. dimension, for at vi kan blive guidet til, altså så kan det ske, så kan det ske, så kan vi sætte det igen, altså, så kan vi give dig det, og så videre, så videre, så videre. Og det kan universet ikke, hvis vi ikke er inde i overgivelsen. Energi, fordi så kan vi ligesom ikke flytte os, vi har svært ved at vækste, eller vi har svært ved at komme fremad, hvis vi ikke står. Så jeg har sådan en meget i nuet, altså i overgivelsen, flyd med, hvad du bliver bedt om, og du skal selvfølgelig høre din guidning korrekt, og så skal du have din, du skal samle dine værdier, du skal samle din tillid, du skal samle troen til, at du kan bygge herfra og bygge det helt perfekte liv op til dig selv, lige så snart du selvfølgelig har forladt det, der ikke virker stadigvæk. Så det er jo ikke, fordi alle er færdige her overhovedet. Page of Cups er også vandtegnenes kort. Page handler om et nyt kapitel. Så den her fuldmåne kommer, men også en fuldmåne op i hjørnet, med en ny, jeg får sådan et nyt perspektiv og nyt synspunkt, et nyt niveau og en nyt epoke og en nyt i det hele taget en afslutning af de sidste 15 års jordtransformation, som jo har handlet om at få mørket og skygger ud, fordi der var så blevet så mørkt på jorden allerede for 15 år siden, og så blev det bare mørker og mørker og mørker. Og så har skygger og mørket bare taget mere og mere over og sjæle, uden vi har lagt mærke til det, nogle af os. Og nogle har måske mere opdaget det de sidste par år. Så nu handler det om at få dig til dig selv ind i en energi og en lærdom, og de lærdom, der gør, så du forstår, hvordan du flyder i livet og flyder uden om skygger, uden om mørke, uden om alt det, der skaber negativ energi, og i stedet kommer direkte i flydende form imod kærlighed, imod alt det, der bringer harmoni og glæde i dit liv. Så Page of Cups, et nyt kapitel, et nyt
virkelig stort nyt kapitel her på jorden, kan man sige. Det er ikke bare et nyt kapitel, det er virkelig, det er kapitlet, vi har ventet på igen. Eller det er i hvert fald det kapitel, der kan starte endnu mere end det, der allerede måske er i gang her hos dig. Og det betyder, at der bliver mere frie energier, og niveauet er bedre at arbejde i, og energierne herfra. Ild-S, til sidst slutter vi lige af med den her fuldmåne med et S. S'et handler om en afslutning og en ny begyndelse. Og ildtegnet, det er som sagt, det handler om rejsen på jorden. Så der er noget, du afslutter her i den her tid, eller har afsluttet. Du har søsat noget nyt, eller du er i gang med at søsætte, du er godt klar, at du skal hen og have en ny begyndelse. Og igen, noget med overgivelsen i, måske har du for 14 dage siden ikke vidst, eller 3 uger siden, eller 4 uger siden, ikke vidst, hvad den her afslutning handlede om, eller hvordan den skulle ske, eller hvordan den sker her, lige nøjagtigt her omkring fuldmånetid. Så det kan være for at holde skygger væk og mørke væk, at du ikke har vidst noget, at du ikke har måttet vide noget, eller at det blev sat sammen, den her tids muligheder for dig, for at skyggerne og mørket ikke har vidst noget om det. Så spændende er det, og fint er det med en afslutning netop med rodchakras farver. Der er også harchakras farver, så noget med at være kreativ med den her fuldmåne, kreativitet, se kreativt på livet, lige meget hvor du står, hvor du er i livet, fysisk i verden eller hvad, men være open-minded for, at nu der er tændt lys, nu der er tændt flammer, nu der er en ny oplysning på vej her med den her fuldmåne, som hjælper os videre væk fra skyggen, væk fra det liv, eller der hvor du har hængt fast, eller der hvor du har været strandet for at hænge fast, der får jeg lige skal tage det hængte mand, eller den hængte mand frem. Noget du måske har hængt fast i, og været på hovedet hele tiden, og ikke kunne forvente dit liv, eller ikke at kunne forsøge at det til at komme videre, til at flyde videre imod dit højeste og bedste. Så det er det, og den her fuldmåne completer, og virkelig samler også for os, når fuldmåne der samler. Så noget går op i en højere enhed, ikke fordi man behøver at være færdig, men til at komme videre, og nogen kan også være særlig færdig her med den her fuldmåne. Altså I via sådan har fundet hjem og kommet helt hjem i jer selv, eller uden fysiske verden, eller begge dele, etc. Så det er hvad fuldmånen har af budskaber i vandmanden den her gang, og det er nymånen sidst var sådan en kosmisk restart, og nu er der en fuldmåne, der går ind og ligesom tager det hele og favner det hele og hjælper det hele sådan på vej for jer ind. Så det er budskaberne for den fuldmåne, og vi ses næste gang.